Den skjulte komposition med underskriften bla bla bla, det er navnet på mit værk, jeg har lavet her til Overgaden. Og hvad det er sammen går ud på, det kommer vi meget tættere ind på her i næste time. Det I skal opleve, det er, at jeg skal fortælle jer en hel masse om sprog og musik og forbindelsen mellem de to. Der kommer til at være en række lydeksempler. Nogle af dem spiller jeg, og nogle af dem kommer herop fra anlægget. Så plejer jeg også at efterlade noget plads efter det her foredrag på cirka 45 minutter, cirka en time, til spørgsmål, for der plejer at være en masse spørgsmål bagefter. Så det er meget fedt, hvis I kan vente med spørgsmålene, fordi der kommer rigtig mange svar undervejs. Godt, min påstand er, at vi alle sammen er en form for komponister. I det, at vi taler, komponerer vi faktisk. Vores sprog består af en rytmik. Hvis jeg ikke holdt pauser, ville I ikke kunne forstå et ord af, hvad jeg sagde. Vores sprog består af en melodi. Det kan være lidt mere abstrakt for nogle af jer, men hvis I tænker på for eksempel norsk eller svensk, så tænker man, okay, de har en anden sprogmelodi, end vi har. Det er jo tydeligt for hvem som helst. Men sproget indeholder faktisk også harmonier, altså hele klange, flere toner samtidig. Kort inden jeg skal til at spille en masse eksempler for jer, så kommer vi lige ind på, hvor videnskaben er på det her område pt. Når jeg siger pt, så er det fordi, det er et eller andet sted ret abstrakt at snakke om musik og sprog og sammenhæng. Men en ting er videnskaben helt sikker på. De mener, at musik er inherent i mennesket. Altså, vi er alle sammen musikalske på en eller anden måde. Der findes ikke umusikalske mennesker. Jeg har tykket mig igennem forskeren Stephen Metting, som er forsker på Harvards bog, der hedder The Singing Neanderthals. Og han går igennem en masse studier af forskellige hjernepatienter, for at blive klogere på, hvordan vores krop og vores sprog og musik hænger sammen. Han kigger på geologiske udgravninger. Der er simpelthen ikke det, han tager med i sine overvejelser og prøver at finde ud af, hvordan sprog og musik hænger sammen. Og ja, den her kan man ikke læse dernede fra, hvor I sidder. Men kort fortalt, for 2 millioner år siden rejser vi os op på 2 ben. Og det skaber et behov for kommunikation. Det skaber et behov for en anden kommunikation, end den man har haft før. Og det man mener, det videnskaben mener i dag, det er, at vi begynder at udvikle en form for tonalt sprog, som ikke indeholder ord, men altså tonebevægelser. Man kan forestille sig, hvis man som kvinde rejser sig op på 2 ben, vi snakker altså her, hvor mennesket går fra at have, eller ikke er mennesker, men de kravler rundt, til de rejser sig op, kan lægge deres baby fra sig, så bliver det nødvendigt at kunne kommunikere med den her baby. Det bliver nødvendigt for eksempel at kunne kommunikere fra i en afstand, hvis man er på jagt sammen. Det kan have nogle fordele at kunne på en eller anden måde kommunikere noget. Det er svært for os at gå så langt tilbage i vores tanker, men prøv at forestille jer, at I ikke havde ord, men I kun havde tonebevægelser. Nå, det man så mener, altså det her lyngennemgang af en ekstremt kompliceret bog, det er, at man mener, at på et eller andet tidspunkt, så udvikler vi noget heroppe, der står det ved jeg ikke, om I kan se. Det dækker over en hel masse ord med M, som blandt andet er mimetik og musik og modal musical language. Og det er egentlig det sprog, man mener, den form for kommunikation, vi havde, inden vi havde et rigtigt sprog. Det kalder man fordi man forestiller sig, at der blev sagt en hel masse. Der blev også sunget for børnene, inden vi kunne tale. Det er en af videnskabens stærkeste argumenter, det er, at man kan ikke forestille sig en neandertaler, der ikke ville synge for sit lille barn. Eller at de var i gang med at lave et eller andet, de var på jagt, eller de lavede mad, havde en eller anden, hvor der var fuldstændig stille, det giver ikke nogen mening, så de mener, at de her udtryk har betydet et eller andet, har haft en eller anden funktion. Og det er så her, at videnskaben er lidt ekstrem, men man mener så, at på et tidspunkt, når ordene begynder at indfinde sig, de første ord, så frigør det muligheden for, at de her tonebevægelser kan blive til musik. Og vi som mennesker så begynder at udforske de her tonebevægelser, og det er det, der ender med at være vores tids musik. Det vil sige, at det forgrener sig i et sprog, som indeholder stadigvæk de her tonebevægelser, og den anden gren bliver så det, vi kender som musik. Og det er altså, vi snakker baseret på en udgravning af, hvornår man fandt den første fløjte og den slags.
I kan læse Steve Mittens bog, hvis I er mere interesseret i det her. Men for lige at vende tilbage til at gøre det her, tage det her lidt ned på jorden, så hvis I tænker på det, videnskaben kalder infant directed speech, altså en form for global sprogmusik, baby talk bliver det også kaldt populært. Simpelthen måden, vi kommunikerer med babyer og for øvrigt også hunde på. Det leder til, at det er noget, vi alle sammen gør, og det er noget, vi gør, uden at det ligesom er noget, vi skal tillære os. Hvis man giver eller viser en baby til et fremmed menneske, så vil de begynde at sige, nå, nej. De vil have den her tonebevægelse, der starter højt op og glider ned. Det er den helt naturlige måde at tale til en baby på. Og det her, det går over igennem alle kulturer. Det er meget, meget få undtagelser. I Japan er der faktisk forskel på de her ting, hvordan mødre kommunikerer med deres babyer, men ellers så næsten over hele kloden, så har man den samme sprogmelodi, når man taler til sin baby. Ligegyldigt om det er dansk, eller tysk, eller fransk, eller norsk, eller engelsk. Og derfor mener videnskaben, og det skal jeg også prøve at bevise for jer her i aften, at it's in the melody. Altså, det ligger i vores melodi i sproget. Det er ikke ordene. Det er sådan set ikke sammenhængen af det, vi siger, der er særlig vigtigt. Det er måden, vi siger det på. Den melodi, der følger med, der er det vigtigste. Og med de ord mener videnskaben altså, at musikken kom før sproget. Musikken kom først og ligger dybt i os alle sammen. Vi reagerer på de her tonebevægelser. Og som sagt, videnskaben mener også, at sproget frigjorde musikken, og derfor kalder man typisk musikken for følelsernes sprog. Det er ligesom den legitimitet, det udtryk, det får med. Min interesse i det her, den er startet, det her en vaskemaskine. Jeg oplevede en komponist for nogle år siden, som skrev et værk baseret på en indspilning af en vaskemaskine. Han har simpelthen lyttet den her vaskemaskine af, sat en lille optager, og lyttet alle tonefrekvenserne af, og opført så det her værk med et 12-mandsorkester. Jeg har selv oplevet at sidde i en flyvemaskine, som lettede i en dominant 7-akkord. Altså første motorer kom på, så da, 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 da. Simpelthen 4 motorer, der lød fuldstændig som en dominant 7-akkord. Jeg ved ikke, om nogen af jer kan genkende til det, at I oplever klange, eller I hører et eller andet, der lyder som musik i hverdagen, men som ikke er det. Det har været min interesse i lang tid, fordi jeg er jazzmusiker, jeg forsker i melodier, jeg interesserer mig for harmonier, jeg interesserer mig for harmoniske sammenhænge, så jeg har altid mine ører pivåbne for den her slags. Forleden var det en cementblander, de ved at bygge metro ude fra Frederiksberg, som stod og kørte, og den havde den smukkeste klang. Jeg prøvede at optage den på min mobiltelefon, men alt man kan høre, det er så der er ikke så meget musik der. Hvordan begyndte jeg at lytte til harmonier i sproget? Det var en opdagelse, jeg havde i Grundtvig-kirken her ligger oppe på Bispebjerg for nogle år siden, som fuldstændig slog benene væk under mig. Jeg ved ikke, om nogen af jer har været i Grundtvig-kirken. Det er jo en kæmpe kirke med et gigantisk kirkerum, og derfor også en gigantisk klang, altså en kæmpe stor klang. Og jeg sidder egentlig til en koncert med nogle af mine kammerater, men så er der så en oplæsning undervejs, som bliver læst op af en kvinde, der hedder Randi Winther, skuespiller, som læser op meget tydeligt. Og den oplevelse, jeg får i det, hun læser op, det er, hendes stemmes klang bliver løftet af det her rum. Og det bliver simpelthen til musik i mine ører. Jeg hører ikke et ord af, hun siger, men jeg sidder og hører akkorderne. Jeg kan høre C-dur, A-mol, der sker et eller andet, der kommer en bevægelse ind og ud af tonearten. Og jeg sidder simpelthen, jeg blev så rørt af den her musik, jeg faktisk fik gåsehud. Jeg hører ikke, som sagt, ikke et ord af, hvad hun siger, men jeg sidder og hører af de her klange. Jeg tog tilbage til kirken, lavede en aftale med Randi, som læste op, og med præsten, som lå mig optage i Grundtvig-kirken. Og det første lydeksempel, vi skal høre nu, som var cirka 1 minut, det er indspillet i Grundtvig-kirken, og det er den samme tekst, som jeg hørte i sin tid. Og det, jeg skal bede om at fokusere på, det er lidt en svær øvelse, men I har helt minut til at træne. Det er, I skal ikke lytte efter ordene, I skal lytte efter klangen efter ordene. Så prøv at fokusere på det, der hænger i rummet, lige efter ordet er sagt. Kommer det første eksempel her, det var 1 minut. Vor Gud og skaber, vi takker dig for livet, som hver nyt øjeblik flyder til os af dine kilder.
Fra den mindste celle til det komplekse solsystem ånder alt af din skaberglæde og opfindsomhed. I et guddommeligt eksperiment holder du verden i dine hænder og lader din hellige kraft virke i skabelsesuro, spændinger og brud, så der konstant pibler nyt liv, nye mutationer og ny musik frem. Vi takker dig, fordi du har sat os midt i alt dette som dine medskabere. Giv os livsmod og skaberglæde. Det beder vi om. Jeg plejer lige at lave en test her, for der plejer altid at være nogle meget musikalske mennesker til mine foredrag. Så nu får I åbningen, simpelthen åbningen af den her tekst. Og så kunne jeg godt tænke mig at høre, om der er nogen, der har et bud på, hvor mange akkorder, der gemmer sig i det her lille stykke. Kom her. Hvor Gud og skaber. Altså, hvis det her var et stykke musik, der blev spillet for jer, hvor mange klange er der så? Er der en, der har et bud i forsamlingen? 4. Du siger 4. Jeg tror, du tæller toner. Det er også legitimt nok. Men i musik kan man jo sagtens have en række toner, der ligger over en akkord eller flere akkorder. Er der nogen andre, der har et bud? 2. Præcis. Så skal du også sige til mig, hvad det er for nogle, altså om det er dur eller mol. Du får dem lige igen. Hvor Gud og skaber. Den første er svær at høre, ikke? Det er, hvor Gud, der ligger en klang der. Det går stærkt. Men så skaber, måske du kan fange den, hvis jeg spiller den for dig igen. Hvor Gud og skaber. Keine Ahnung, men det minder lidt om Tristan i Solde. Ja, okay. Tristan i Solde, klart. Er der en anden, der har et bud på, hvad det kunne være for en klang, den anden her? Hvis jeg nu synger det, og I hører det igen. Hvor Gud og skaber. Der ligger simpelthen en dur-akkord der i hendes stemme. Meget tydeligt. Og det første, det er en lille mol-akkord. Hvor hun siger, hvor Gud, der er simpelthen en lille mol-klang. Prøv at se, jeg spiller det en gang mere, så kan I se, om I kan nu I tone ind på det. En kort mol-klang, efterfulgt af en længere dur-klang. Hvor Gud og skaber. Det ser sådan her ud, tonerne. Nå, da, dyt, og der ligger lidt dybt for en herrestemme. Nå, da, dyt, og det er ikke så mærkeligt, der er en dur-klang i hendes stemme, fordi hvis nogen af jer kender lidt til musikteori, så har I jo faktisk en helt dur-klang der. Da, da, da. 3 toner, som man har brug for at skabe en dur- eller mol-klang. Det, der fascinerer mig grænseløst, er, at her er kun 2 toner i starten. Og alligevel gemmer der sig på en eller anden måde en mol-akkord. Altså vores stemme har så meget fylde, har så meget mystik, at der kan gemme sig klange i den, selv hvis vi har 2 toner. Selv på 1 tone kan der ligge et eller andet, der simpelthen sætter frekvenser i sving, som skaber akkorder, som vi kender fra musikkens verden. I får et eksempel på en meget tydelig klang, som så bevæger sig ud et sted. Så det vil sige, hun starter ligesom et sted, og så tager hun et og drøner et andet sted hen. Ånder alt af din skaberglæde og opfindsomhed. Man kan virkelig høre, hvordan rummet der sætter svingninger der, hvor hun siger ånder alt. Det lyder næsten som om, der ligger et keyboard eller lignende nedenunder. Ånder alt af din skaberglæde og opfindsomhed. Min største fascination ved det her er egentlig, at bevægelserne i akkorderne er hammerkomplekse i vores sprog. Og det gælder os alle sammen. Vi bliver ikke i en toneart, ligesom i musik. Vi flytter os rundt, ligesom i et meget komplekst værk, en moderne klassisk musik eller jazzmusik. Og her er et eksempel, hvor at, som jeg har skrevet ned på noder, hvor vi jer, der kender lidt til musikteori, så jeg har skrevet akkorderne ovenover, og jeg har skrevet melodien nedenunder. Og hun bliver i gestur et langt stykke hen ad vejen, og så pludselig laver hun et meget voldsomt spring over en helt anden toneart. Og akkorden A-mol står meget klart frem i rummet. Så hvis I lytter nu til næste klip, så kan I følge med i noderne. Hun siger, så der er konstant pibler nyt liv, nye mutationer og ny musik frem. Og på den her nye musik frem, der kommer altså en helt anden klang. Så prøv at lytte efter det en gang. Så der konstant pibler nyt liv, nye mutationer
mutationer og ny musik frem. Så der konstant pibler nyt liv, nye mutationer og ny musik frem. Kan I høre den klang, der hænger til sidst der, hvordan der ligger en mål-akkord? Helt tydeligt. Og det var altså den oplevelse, jeg havde, da jeg sad i kirken, og det slog mig fuldstændig bagover. Jeg synes, det lød helt fantastisk. Så hun skabte et akkordskema, der så sådan her ud. Jeg beklager opløsningen, så ser vildt godt ud over min computer, men når det så kommer herop, så ligner det noget, der har ligget ude i rendestenen. Men heroppe står akkorderne ovenover, og så hernede er melodien. Og det har jeg lige tænkt mig at spille for jer. Så jeg spiller det igennem 2 gange. Og første gang, der holder jeg mig så tæt jeg kan til hende. Det vil sige, at jeg ligesom melodien smyger sig til stemmen og spiller samtidig akkorderne. Og anden gang, der tager jeg en lille smule mere frit. Så det varer cirka 2 minutter og 10 sekunder. Kom her. Hvor Gud og skaber. Vi takker dig for livet, som hvert nyt øjeblik fylder til os af dine kilder. Fra den mindste celle til det komplekse solsystem, ånder alt af din skaberglæde og opfindsomhed. I et guddommeligt eksperiment holder du verden i dine hænder, og lader din hellige kraft virke i skabelsesord, spændinger og brud, så det konstant pibler nyt liv, nye mutationer og ny musik frem. Vi takker dig, fordi du har sat os midt i alt dette, som dine medskaber. Deres livsmål og skaberglæde. Det beder vi om. Hvor Gud og skaber. Vi takker dig for livet, som hvert nyt øjeblik flyder til os af dine kilder. Fra den mindste celle til det komplekse solsystem, ånder alt af din skaberglæde og opfindsomhed. I et guddommeligt eksperiment holder du verden i dine hænder, og lader din hellige kraft virke i skabelsesord, spændinger og brud, så det konstant pibler nyt liv, nye mutationer og ny musik frem. Vi takker dig, fordi du har sat os midt i alt dette, som dine medskaber. Giv os livsmål og skaberglæde. Det beder vi om. Det var Randi Winther fra Grundtvig-kirken udført på guitar. Jeg er ikke den eneste, der har kigget på musikalske kombinationer, hvad jeg vil sige, komponenter i musik. Jeg synes lige, I skulle have den her med. Det er en trommeslager fra New York, som hedder Dan Weiss, som spiller rytmikken fra en Actionarius oversat til trommer. Det kommer her. Følg med. Yep. Der er nogen, der har brugt lang tid i øvelokalet der.
blandt andet Dan Weiss og mig selv. Det jeg så begyndte at kigge på, efter jeg havde oplevet det her i Grundtvigkirken, det var, er det muligt at overføre noget af det her harmonik til tør tale, det vil sige personer, som ikke er i kirkerum og taler. Kan man finde de her harmonier på for eksempel politikere? Og vi skal lytte lidt på alle de 4 her. Der er en, der ikke er en politiker. Jeg ved ikke, om I kender Alain Badiou. Men han er filosof og har et bud på, hvordan vi kunne kommunikere på en anden måde. Hvordan vi kunne lave slutninger på en anden måde, som faktisk er relevant i forhold til alt den, specielt den populistiske politik, der foregår for tiden. Så I får lidt eksempler her fra alle disse personligheder. Den måde, jeg sidder og arbejder med det her på, helt konkret, det er følgende. Det her op repræsenterer en lydfil, jeg henter ned fra f.eks. YouTube eller internettet. Det kunne være Angela Merkel. Så sidder jeg i mit computerprogram og plotter først små toner på hver eneste ytring i stemmen, for at være helt sikker på, at jeg ikke har overset et eller andet. Tager hver eneste lille detalje med. Og det jeg kan gøre, blandt andet i mit program, det er, at jeg kan loope en lille bid af et ord eller et ord, for at høre, hvad det er for en tone. Her er det Obama, som jeg har lavet på loop, for at høre, hvad det var for en tone. Så har man den, hvad det så end er for en tone. Her er et længere stykke, jeg har arbejdet med af Obama, for at give et eksempel på det. Det kommer her. Først hører I bare hans stemme helt rent. And the suggestion that anybody in my team, whether Secretary of State, or UN ambassador, anybody on my team would play politics or mislead when we've lost 4 of our own governor is offensive. Så laver jeg en MIDI-fil ud af det. Den lyder sådan her. Det lyder sådan her, når jeg spiller dem samtidig. And the suggestion that anybody in my team, whether Secretary of State, or UN ambassador, anybody on my team would play politics or mislead when we've lost 4 of our own governor is offensive. Der kan man virkelig høre musikken helt tydeligt, og det er selvfølgelig nemmere at klæbe sig til stemmen, end det er at gøre på et instrument. Fordi på instrumentet, der har man med fri tid at gøre. Altså, der er jo ikke nogen fast rytmik i det her. Så man har kun ligesom en fornemmelse af, hvordan det bevæger sig, når man spiller med her. Sådan her ser det ud. Ja, det beklager altså, de her noder, de ser skæve ud, men pointen er, at jeg skriver det ned på noget. Og det næste skridt, jeg tager, det er, at jeg så begynder at kigge på de her harmonier. Nu hører I melodien helt tydeligt. Men jeg har faktisk begyndt at sætte kunstig rumklang på for eksempel Obama. Det vil sige, at jeg sætter Obama kunstigt ind i Grundtvigkirken for at høre, hvad han er for nogle akkorder, han gemmer på. Og det lyder sådan her. Det er så et ord. Bare et ord kommer til at lyde sådan her. Og det jeg så gør, det er, at jeg sidder og søger ind i den rumklang. Jeg spiller det mega højt på mine højtalere derhjemme, for at høre, hvad gemmer der sig af overtoner, hvad gemmer der sig af klangen. Så det er et ord. Her er 2 ord. Så får man en tydelig kvint. Så har man allerede noget, som er mere end et ord, når man sætter den klang på. Og nu kommer der en helt akkord. Det lyder lidt voldsomt, det lyder lidt specielt, men her er en helt S-dur-akkord fra Mr. Obama. S-dur. Og grunden til, at det lyder så mærkeligt, det er, at jeg har sat hans stemme meget lavt i mixet, og så er ligesom der klangen, så I hører nærmest bare rumklangen her. Altså selve stemmen er næsten begravet væk, og så er der kun rumklangen tilbage. Og på den her måde, så kan jeg simpelthen tage et helt stykke fra en eller anden politiker, fra en eller anden tale, og få en fuldstændig komposition med melodi og harmonik ud af det. Det vil sige, at jeg har min rumklang, som er sat til kunstigt, jeg har min talefil, og jeg har min MIDI-fil her. Nu er vi kommet frem til det værk, jeg har lavet til overgaden her.
Og der har jeg kigget på nogle aktuelle politikere, eller politikere af ham her jo faktisk ikke, og forhåbentlig bliver han det heller ikke. Donald Trump og Angela Merkel, og I får lige nogle klip fra dem, fra mit værk. Og der vil jeg gerne lige sige, inden jeg starter her, at jeg har valgt nogle instrumenter, som jeg synes passede til deres stemme. Jeg laver altid på guitar, men i stedet for at lægge den her MIDI-fil på, så har jeg lagt en guitarlyd, jeg synes passede til deres stemmes klang. Så nu får I først Donald Trump uden guitar, som hans stemme lød helt rå. To make America great again. Det er den her catchphrase, som han render rundt og synger hele tiden. Når man lægger en guitar på den, der passer til, så lyder det sådan her. Make America great again. Det lyder som Neil Young lige pludselig, ikke? Sådan her lyder guitaren alene. Til sammenligning med Angela Merkel, som jeg også har taget en tale fra, hvor hun taler engelsk, kommer et stykke her. Først Angelas stemme alene. I've been told many times during the last few days that there are very special expectations of my speech here today. Sammen med guitaren lyder det sådan her. I've been told many times during the last few days that there are very special expectations of my speech here today. Så hun laver den der sjove pause, hvor der går et eller andet galt, hvilket skaber en abrupt rytmik. Og den rytmik reagerer vi på som lytter fuldstændig, som hvis det var et stykke musik. Altså den fejl, hun laver, hvis den var sket i et band, eller nogen, der spillede, så ville vi også have oplevet den som lidt mærkelig. Fordi vores sprog er fuldstændig, som hvis det var et stykke musik. Her kommer guitaren alene, så kan I høre, hvor mærkeligt det er. Der er det der lille abrupte sted, hvor hun lige siger noget forkert. Vi går kort tilbage til Trump, og denne her gang får I guitaren først, så I først kan høre melodien, og så får I Trumps stemme bagefter. And I watched the news, and they said Bernie Sanders had a massive crowd of 3,000 people. Sammen. And I watched the news, and they said Bernie Sanders had a massive crowd of 3,000 people. Det meste af det, jeg har lyttet af, er ude af tid. Det vil sige, der er ikke ligesom en time-fornemmelse i det. Men indimellem så opstår der også en eller anden form for rytmik, der er så fastlagt, at man kan nærmest sætte en metronom til det. Det næste stykke her, der kommer Trump ud i noget, som lyder næsten som rap. Det kommer lige først, hans stemme her alene. And we had 9,000 people more than never mentioned the crowd. These people are so dishonest. Sammen med guitaren. And we had 9,000 people more than never mentioned the crowd. These people are so dishonest. Guitaren alene. Godt. Nu skal vi til noget aftens indslag, der hedder Merkel-jam. Og det går ud på, at Angela Merkel og mig skal spille et stykke musik for jer, som er baseret på de første 7 akkorder af det stykke, jeg har lavet her. Og det er ikke noget, jeg har prøvet at gøre før, så det glæder jeg mig til lige at give et skud. Så skal jeg lige huske, I får lige melodien, som det er bygget op omkring først. Så forsvinder Angela Merkel stille og roligt i løbet af det, så fortsætter jeg heroppe. I've been told many times during the last few days that there are very special expectations of my speech here today. Det vil sige, det jeg gør nu, det er, at jeg forholder mig frit til den komposition, der egentlig ligger i hendes stemme. Den melodi og de akkorder, der er. Så skal vi se, hvor lang affyringstid vi har. I've been told many times during the last few days that there are very special expectations of my speech here today. I've been told many times during the last few days that there are very special expectations of my speech here today. I've been told many times during
here today. I've been told many times during the last few days that there are very special expectations of my speech here today. I've been told many times during the last few days that there are very special expectations of my speech here today. Tak skal I have. Det bliver jo en forholdsvis kompleks komposition, der kommer ud af det her. Og det er noget af det, jeg synes er sjovt ved at lave det her. Vi fortsætter med et stykke af Trump, som... Altså, der er næsten en time-fornemmelse i det her, I lige har hørt og mærket. Altså, det er næsten som om, der er et swing-beat nedenunder. I starten. Men det næste stykke af Trump, der ligger simpelthen en puls, som jeg ikke kunne ignorere. Så jeg valgte i stedet for kun at spille ting på guitaren, der passer fuldstændig til alle de ord, så lagde jeg simpelthen rytmikken ned under den rytmik, som egentlig ligger implicit i hans stemme. Og det lyder sådan her først ved fremmest. Det blev meget stille. Hello, press. Hello, press. Hello, press. Where are you, the press? I've called them so many different names. Tonight I'm going to say we love you, okay? Så I kan høre den guitar, der ligger og pumper. Det lyder som om, den ligger der bare. Det er da helt naturligt, at den ligger der og holder takten. Men jeg har ikke klippet i noget som helst. Altså hans stemme ligger der rytmisk oprindeligt. I hører det lige engang med. Hello, press. Hello, press. Hello, press. Where are you, the press? I've called them so many different names. Tonight I'm going to say we love you, okay? Og nu har jeg tænkt mig at improvisere over det her stykke. Og til det bliver jeg lige nødt til at tænde for et andet program, der kan spille et bedre loop. Kommer derop. Interessant. Hello, press. Hello, press. We love the press. We're hard on the press. I've called them so many different names. Press. Hello, press. We love the press. We're hard on the press. I've called them so many different names. Press. Hello, press. We love the press. We're hard on the press. I've called them so many different names. Press. Hello, press. We love the press. We're hard on the press. I've called them so many different names. Press. Hello, press. We love the press. We're hard on the press. I've called them so many different names. Press. Hello, press. We love the press. We're hard on the press. I've called them so many different names. Press. Hello, press. We love the press. We're hard on the press. I've called them so many different names. Press. Hello, press. We love the press. We're hard on the press. I've called them so many different names. Press. Hello, press. We love the press. We're hard on the press. I've called them so many different names. Press. Hello, press. We love the press. We're hard on the press. I've called them so many different names. Press. Hello, press. We love the press. We're hard on
press. I've called them so many different names. Press. I love press. We love the press. We're hard in the press. I've called them so many different names. Press. I love press. We love the press. We're hard in the press. I've called them so many different names. Press. I love press. We love the press. We're hard in the press. I've called them so many different names. Press. I love press. We love the press. We're hard in the press. I've called them so many different names. Press. I love press. We love the press. We're hard in the press. I've called them so many different names. Press. I love press. We love the press. We're hard in the press. I've called them so many different names. Press. I love press. We love the press. We're hard in the press. Han blev det højt der, Trump, men skal lige tilbage i slideshowet. Det er et spørgsmål, hvordan vi gør det. Tissepauser? Nej, det skal lige se om det. Jo, så gør vi sådan her. Godt. Yes. Som en afrunding, et bud på en person, som sagt har en indstilling til, hvordan vi burde gribe vores måde at kommunikere med hinanden på an, som er helt anderledes. Jeg vil ikke gå ind i Alain Badiou's filosofi, for jeg har faktisk utroligt svært at forklare det. Men en af de ting, han mener, det er, at hele vores udgangspunkt for at lave slutninger, altså når vi siger, at det her kan ikke lade sig gøre på grund af det og det og det, er forkert. Og vi skal finde en ny måde at tænke på. Og det holder han en lang og fin lektie om, som jeg har lyttet af musikalsk. Og den vil jeg forsøge at spille for jer. Den er helt ny for mig, så må bære over med mig, hvis jeg er lidt usikker på Badiou. Men han skulle gerne sætte os i gang til aftens sidste komposition. Alain Badiou. I think that the fundamental problem in the philosophical field today is to find something like a new logic. We cannot today begin by some considerations about politics, life, creation or action. We cannot find in all that a true beginning for philosophy. We must first describe a new logic, a new way of thinking, a new way. Yes. Så vil jeg være klar. Der er mange pudsige fænomener ved det her. Et af dem er, at de fleste lader til at finde en toneart, når de taler. I Alain Badiou's tilfælde er det S-dur, han holder sig til. Han laver en masse afvigelser, men han holder sig nogenlunde til S-dur. Og hele stykke her starter han i S-dur, og han vender tilbage til S-dur til allersidst. Godt. I think that the fundamental problem in the philosophical field today is to find something like a new logic. We cannot today begin by some considerations about politics, life, creation or action. We cannot find in all that a true beginning for philosophy. We must first describe a new logic, a new way of thinking, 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 a new way of thinking.
Tusind tak skal I have. Det var et eksempel på, hvordan hans sidste frase, A New Way of Thinking, den gerne skulle tages et eller andet nyt sted hen. Så det jeg gjorde, det var, at jeg spillede den frase en masse gange, så loopede jeg den, så spillede jeg en lille smule af det første, han sagde hen over den, og så lod jeg det inspirere mig til at spille et eller andet. Så vi kom et andet sted hen til sidst. Så det er et eksempel på, hvordan jeg bruger sprog, og hvordan sprog bliver til musik, og I har set lidt forskellige eksempler på, hvordan jeg arbejder med det. Så nu er det egentlig op til jer at skyde med spørgsmål, hvis der er nogen, der har et eller andet. Der må være nogen, der sidder og tænker, ja, dig her i den hvide. Jeg har til, altså når du siger, at Badiou for eksempel taler i S-dur, altså ja. Er det sådan spot on S-dur, eller er det sådan? Nej, det er ikke spot on, fordi vi taler jo ikke i rene tonearter. Og typisk, altså processen er følgende. Når han har sagt en hel sætning, og der ligesom er en tonerække i det, så nogle gange kan det ligge imellem D-dur og S-dur. Altså virkelig ligge imellem. Men hvis det hælder en lille smule den ene vej, så tager jeg ligesom beslutningen og siger, okay, så er det D-dur eller S-dur. Fordi jeg oversætter det til 12 toner i en musikalsk verden. Så man kan sige, jeg udstiller noget, som ikke er en præcis verden. Det udstiller jeg som en fuldstændig præcis verden. Man kunne måske sammenligne det med, at man sagde, at jeg har kun et vist antal farver at gøre godt med, så hvis noget er en rød nuance, så bliver den rød. Det er ligesom sådan det bliver. Der er kun den her store, brede pensel. Og hvis der er for eksempel masser af slides, kan der også være i sproget, hvor folk bender op på ordene, så må jeg også tage en beslutning, hvor meget af det, jeg tager med. Om det er 1 tone, 2 toner, 3 toner, der skal til for at give den bevægelse til det. Men har du stødt på en taler, der taler ligesom i rene toner? Altså, jeg har blandt andet opdaget, at Helle Thorning, hun holdt sådan nogenlunde til B-dur, når hun sagde nogle bestemte ting. B-dur, C-dur. Det lå lige der omkring, når hun ville sige et eller andet, der var sådan, når hun ligesom var fattet og skulle sige noget meget klart, som ikke havde et negativt indhold, så var det altid der, den lå. Jeg tror faktisk, jeg har et klip gravet, eller jeg kan finde det til jer. Jeg skal lidt frem med mine slides, så jeg tror, jeg har et klip af det til mit politiske foredrag. Et sted hernede. Giv mig 2 sekunder her. Jo, Helles yndlingstoner. Betingelserne for at få asyl, de vil få opholdstilladelse, som gælder. Regeringen vil også en flygtning, der er i Danmark, det skal vores asyl. Derfor vil regeringen, Danmark handler. Den sidste er meget fed til at høre harmonier på, ikke? Danmark handler, så ligger den her kæmpe akkord. En dur-akkord, en stor fyldig tur-akkord. Men de her er fra den samme tale, de her små klip. Og det lyder jo som om nogen har sagt, kan du ikke bruge den her melodi? Det vil være rart, hvis du bare synger på den. Så de fleste taler, altså det handler jo om, for eksempel i Badious tilfælde, lige der hvor han starter, så er han meget overbevisende og går i gang, og så holder han sig til det her S-dur leje i en periode. Jeg er ret sikker på, at hvis du fangede ham træt dagen efter, så ville han ligge et andet sted. Og hvis han ikke var så sikker i sin levering, så ville han garanteret bevæge sig mere rundt tonalt. Så de ting, jeg hovedsageligt ender med at lytte af og lave op til musik, det er typisk rigtig dygtige talere, for det er simpelthen der, musikken er mest spændende. Altså Obama har jeg arbejdet rigtig meget med, fordi han springer rundt og laver de vildeste skift tonalt. Man har også en fornemmelse af, at han er bare en dygtig taler, men det er en af de ting, der følger med hans dygtige tale. Det er de her tonebevægelser og spring og spændende harmonier også. Var der flere spørgsmål i det? Og jeg får være nu helt nørdig med det tema. Ja. Så kommer der bare kort derfra. Altså, hvad med sanger, og hvad med Birgit Nilsson? Altså, taler hun i rene tonarter? Nej, sanger det er det samme. Vores sprog er simpelthen, det var det jeg sagde i starten, det ligger så dybt i os. Det er ligesom vi har lært at gå, det er en ekstremt kompleks proces, som vi bare tager for givet, og det samme med vores sprog. Vi har et ekstremt kompliceret tonesprog, som vi alle sammen benytter os af. Og den komposition, når man kigger på den, er hammerkompleks. Og meget mere kompleks end den musik, vi går og lytter til. De fleste af os. Ja, herovre. Altså, jeg opfatter det også som en form for detektiv, at du afdækker
rytmer og nogle hemmeligheder i folks sprog og Ja. ord. Og så kommer jeg en eller anden mærkelig grund til at tænke på Adolf Hitler. Ja. Nu er det muligvis, fordi man tager afstand fra ham som helt automatisk. Men du må kunne afkode noget i hans måde at tale på. Ja, altså der er noget ved kan man sige, de talere, der har haft en helt speciel indflydelse. Jeg har ikke ville sidde og analysere Hitler, fordi det tager mig typisk 25 timer at lave 1 minut. Så det har man ikke lyst til at bruge i fællesskab med Hitler. Men jeg har kigget på Martin Luther King, som på en eller anden måde har også en helt speciel appel til folk. Og det jeg fandt ud af, det var, at han synger faktisk mere, end han taler. Men han glider på alle ordene. Han siger ligesom det bevæger sig sådan her nedad hele tiden, og det har ikke noget med det normale talesprog at gøre. Der er ingen af os, der taler på den måde. Så de allerstørste talere, der kunne man jo godt inkludere, at Hitler er faktisk over i en helt anden kategori. Det er ikke tale længere, det er en eller anden form for sang, der foregår. Og det kommunikerer altså dybere til os, end når vi bare står og taler med ord. Som Angela Merkel. Selvom hendes musik også er interessant, så er den meget mere afdæmpet. Den er meget mere sådan kompleks, smålig og afkodet på en eller anden måde. Men hænger det ikke sammen med hendes tyske rødder? Vil jeg sige, altså du kunne tydeligt høre, at det var en tysker, der talte engelsk. Jo, også det, men hvis du går ind og lytter til værket, så kommer der et stykke, hvor hun taler tysk også. Og det er ikke fordi, der er en verden til forskel, vil jeg sige, i hendes. Det har nok mere med hendes personlighed at gøre. Den der ro, hun gerne vil udstråle. I modsætning til Martin Luther King eller Obama, som bare gerne vil have fat i os. Du havde et mere spørgsmål, ikke? Ja, det er helt kort. Har du stødt på nogle taler, der var meget psykoper? Ikke hvad jeg har opdaget specielt, nej. Jeg har hovedsageligt beskæftiget mig med melodien og med harmonikken. Det var første gang her med Donald Trump, at det gik op for mig, at der lå en puls i et stykke, og derfor synes jeg, det var sjovt at lægge den ind, fordi den var der. Men nej, ikke synkoper som sådan. Nej, det har jeg ikke. Ja? Noget du ikke har talt så meget om, det er dit instrument og den lyd, du bruger. Altså for først vælger du guitar, og så gør du ud fra det, fordi det er dit instrument. Ja. Men så er der nogle gange, du bruger sådan lidt overdrive, nogle gange lidt meget klar lyd, og lidt klar, når du så Trump og Merkel, så siger det næsten sig selv. Ja. Men hvad er dine overvejelser? Ellers jeg kan forestille mig, at der er sådan dybe overvejelser omkring det lyd, du Ja, altså hovedsageligt er det jo et projekt, der gik ud på, at jeg som jazzmusiker og komponist skulle have noget nyt materiale, skulle få noget inspiration. Og derfor lavede jeg optagelsen i kirken og oversat til mit instrument, og det er det instrument, jeg spiller på. Det er ligesom mit setup, så det kommer igennem mig på den måde. Men da jeg så skulle lave det her lydværk, så synes jeg på en eller anden måde ikke, det var tilfredsstillende at lægge min jazzgitar oven i Trump. Det passer ikke sammen. Det passer skide godt sammen med Angela Merkel, men det passer ikke sammen med ham. Og så satte jeg den her lidt mere sådan, noget der faktisk mindede om klangen. Altså hvis jeg skulle vælge en guitarlyd, der passer til hans stemme, så skulle det være den, jeg har lagt på her. Og da jeg så hørte dem sammen, så begyndte jeg at grine, for jeg synes simpelthen, det passede fantastisk. Så der valgte jeg ligesom at lave den her beslutning om, men Trump kommer til at lyde sådan her, Angela Merkel kommer til at lyde sådan her. Alain Badiou i værket er også med den her lidt bløde jazzgitar, fordi det klæder simpelthen hans skægge franske stemme. Så man kan sige, at jeg har et forholdsvis lille udvalg af guitarer, jeg kan lægge til, så når det er mig, der spiller det på den måde, så bliver det ligesom med, du ved, 1, 2, 3 forskellige lyde. Men jeg har typisk den her MIDI-fil, hvor jeg bruger den samme lyd hver gang. Så det er lettere, hvis man vil forske og gå ind og sammenligne og sige, hvordan ser Obama ud i forhold til Mitt Romney, som han var i debat mod i 2012 og så videre. For der bliver ligesom et abstraktionsniveau mere det øjeblik, jeg spiller det på et instrument og prøver at følge med, end når jeg hører den MIDI-fil der. Så kan man virkelig tydeligt høre, hvad der foregår. Var der andre tanker, spørgsmål? Ja? Jeg tænker på sådan noget som sprechgesang, altså de der tidlige modernistiske udforskninger, sådan er forholdet mellem sprog og musik. Altså hvordan ser dit eget arbejde i forhold til det? Det kender jeg ikke til, må jeg sige. Sådan noget Stockhausen, hvor de sådan... Nå, ja, på den måde, ja. Altså, det er ikke noget, jeg har arbejdet med i forhold til det her. Nej, det er det ikke.
Men jeg er blevet, fordi at der kommer så mange musik- og sproginteresserede til mine foredrag, så jeg er blevet gjort opmærksom på nogle fantastiske ting. Blandt andet, at der findes et fløjtesprog på en ø, der ligger uden for Spanien, hvor man simpelthen kan fløjte til hinanden, og så ved den anden person, hvad der er blevet sagt. Altså man kan kalde en til aftensmad ved at sige, så er der aftensmad, vi skal spise, og det lyder fuldstændig fjollet. Jeg har set sådan en dokumentarvideo om det, og de lærer simpelthen børnene det her fløjtesprog, vi skal rundt i skolen, og så får de ved, nej, det var ikke rigtigt. Nej, det var rigtigt. Det er helt absurd. Det er noget, jeg skal have kigget lidt mere ind i det, men ja, så der er mange forskellige vinkler at tage, men lige den der kender jeg ikke specielt meget til. Nej. Der er andre tanker i rummet? Ja. Hvad med dem, der har sådan en hypnotisk stemme, for eksempel? Ja. Jeg ved ikke, hvad hun hedder hende dernede på videoen. Ja, hende på videoen, ja. Ja, det er du ret i. Det burde jeg kigge på, om der er en melodi der. Det må der næsten være. Om man så kan tillære sig hypnose ved at lære melodien, og eventuelt spille noget hypnotisk. Det kunne jo være interessant. Ja, det er en god, det er et rigtig godt forslag. Så, ja. Hvis der ikke er flere, så tror jeg, jeg vil forsøge at lige spille en debat med Obama og Mitt Romney for jer. Det tager cirka 2 minutter, og det er noget af det mest hektiske og hurtige og hæftige, jeg har kastet mig ud i at arbejde med. Men forskellen på de to skulle gerne blive meget klart. Og det er lidt absurd at spille på mit instrument, men prøv at se, om I kan følge med her. Jeg skal lige finde klippet frem. Because we were about to go through the worst recession. Yes. Because we were about to go through the worst recession since the Great Depression. As a consequence of some of the same policies that Governor Romney is now promoting. So, it's conceivable that Governor Romney could bring down gas prices, because with his policies, we might be back in that same mess. What I want to do is to create an economy that is strong, and at the same time, reduce energy. And with respect to... Why am I lowering taxes on the middle class? Because under the last 4 years, they've been buried. And I want to help people in the middle class, and I will not, under any circumstances, reduce the share that's being paid by the highest income taxpayers. And I will not, under any circumstances, increase taxes on the middle class. The president's spending, the president's borrowing, will cause this nation to have to raise taxes on the American people. Not just... But what I've also said is, if we're serious about reducing the deficit, if this is genuinely a moral obligation to the next generation, then in addition to some tough spending cuts, we've also got to make sure that the wealthy do a little bit more. So what I've said is, your first $250,000 worth of income, no change. The suggestion that anybody in my team, whether Secretary of State, our UN ambassador, anybody on my team, would play politics or mislead when we've lost 4 of our own governor is offensive.